Man skal ikke alene finde sig i at blive proppet med øl og brød. Men så er den også fuld af klumper. Og sveden er den. Sveden. Herr Petersen, de ved jo godt, at Dr. Jørgensen har ordineret øl og brød hver morgen, ikke? Og vi ser jo gerne, at de bliver rask. Ja, hvad mener du med det? Hvis de er ked af at have mig her, kan jeg rejse. Jeg rejser helvede til. Så det var jo ikke det, jeg mente, herr Petersen. Tag noget med mere sukker på, så glider klumperne nok ned. Ræk mig sukker. Dame slår G7. Løber F8. Tårn H8. Grosser Eriksen er i telefonen. G slår F. I, se Johan, er den ikke henrivende? Jamen det var jo det, jeg sagde, at det ville blive moderne med fløjtsbånd og blomster. Undskyld, må jeg have lov? I, Johan, hvor ville den klæde mig? Uden tvivl, frøken Emma. Den er impulsiv, men bevares charmerende. Ja, ikke sandt? Nu er han rivende. Lyserøde fløjlsbånd og forårsblomster. Ja, det dår man for en teenager. Godmorgen. Godmorgen. Dame C7. Nå, har vi alle haft en rolig nat? Tårn. Otter. Tak, frøken Emma. Det vil sige, doktor, jeg har jo haft en lille smule frøvel. Er det nu galt med afføringen igen? Velbekomme.